klem. Jeg kan ikke få en klem. Det er hot. Den hænger den på. Det gør det. Nej, kan du så holde op? Det vil jeg godt nok ikke have, du gør. Hov, stop. Jeg kan se det der, det bliver lidt for vildt. Tror du, at de andre synes, at det her det var en sjov leg? Det ved jeg ikke. Synes I, at det var en sjov leg? Nej. Det gjorde ondt. Hvad gjorde, at det ikke var en sjov leg? Ole slår, og det kan jeg ikke lide. Det kan jeg godt forstå. Det er altså heller ikke rart at blive slået af nogen. Må man egentlig gerne slå andre børn her i børnehaven? Nej. Skulle vi ikke prøve at lege legen igen? Så laver vi nogle regler, og så hjælper jeg jer. Jo. Nej, jeg gider ikke, når Ole slår. Vi hjælper alle sammen hinanden, så alle kender reglerne. Regel nummer 1. Det er vigtigt, man stopper, hvis der er nogen, der siger stop. Regel nummer 2. Man må slå på de andres pinde, men ikke på deres hoved og på deres krop. Vi skal lige være sikre på, at alle har styr på reglerne. Er der nogen, der kan huske regel nummer 1? Slå på hovedet og maven og kroppen. Det er rigtigt. Kan I huske den anden regel også? Man skal først have styr på, hvad reglerne de er. Det er rigtigt. Det er også noget med, at der er noget, man skal huske, hvis der er nogen, der siger stop. Hvad er det så, man skal gøre? Så skal man lade være. Det er nemlig rigtigt.